Michael. Jamen, jeg skal også komme ned og rode lidt rundt. Michael, det er nok nemmere, at du er her. Nej, nu skal du række den her vej. Jeg skal række den ud. Lidt længere. Det kan du godt bare. Jeg kan ikke. Bare 5-10 centimeter længere. Jamen, det er jo også langt, når jeg bruger alt, hvad jeg kan her. Nu er fast. Det hvor vi kan holde os, og så kan vi holde væk snor. Så kan vi sætte den hænderne, altså. Hjælpe dig! Der er bare limer det, mand! Hvad med, man? Martin, jeg tror også, at du skal rykke lidt, for du er ikke rigtig rigtig. Martin, du kan helvede til. Hvad for? Jeg tror ikke, at vi tager ikke noget. Det er nu så sjovt ud. Vi stopper bare med hovederne, Hans. Så kig ned der. Ja, vi stopper med hovederne. Boing. Han, jeg filmer det. Han, filmer det. Gør du? Ja. Pas på, at du ikke taber mobilen dernede. Ja. Ja, der sker lidt her. Noget hjælpelave du. Hvad siger I så? Lånt en rigtig flink mand derovre. Michael. Synes, at vi skulle have lov at prøve det her. Har du den af Michael? Er det hjemme, når du binder det her? Ja. Så kan den dobbelt så langt. Det er det, der hedder et slipstick. Og så binder vi den der fast. Der. Det er sådan, man bruger slips, når man skal... Det er ikke noget med slips at gøre overhovedet. Det hedder et slip, fordi det kan slippe igen. Kan du normalt ikke det? Nej, det kan det ikke. Så gør vi sådan der. Så den der rigtig godt fast. Så tager vi den her, og så binder vi den sådan her. Så skal vi bare se. Og der laver vi et dobbelt halsdæk. Sådan der. Dobbelt halsdæk. Så gør vi det, og så sætter vi den fast. Mange knop, hvor du kan. Jeg kan mange, fordi jeg har været spejder, og jeg har også sejlet. Du er mega sej, Jeff, mand. Sådan der. Ja, men jeg kan ikke rigtig finde du er ikke sej. Du er ikke sej. Jo, han er så. Han er sej. Du vil heller ikke finde. Jeg kan også. Jeg kan bare binde det. En knude. Jeg kan binde en knude. Nej, jeg kan binde en knude. Jeg kan bare binde en knude. Hvad sker der noget, når man er på tur? Her så tror det meget langt. Jeg filmer det kun, fordi så håber jeg, at en eller anden falder i vandet, og så kan jeg sende det ind til FE. Hallo! Det vil jeg se er meget, meget langt. Hvor jeg faktisk går. Er der en bold? Ja! Jeg er selv for ikke at røre dine nøgler efter. Røre? Jeg kan ikke. Hvem var det, der? Jeg vil gerne. Ja! Nej. Det er helt hvad med skubben længere derude af. Ja, skubben går helt derhen. Men nu har dine nøgler jo gået gennem det hele. Jeg vil stå og filme, altså. Kig det. Kom frem til det. Det er mine venner her. Det er Mads Monsons nøgler. Det er Mads Monsons nøgler. Nej, du kan ikke se dem. Med de sjærste. Men man kan se, der er en fedt der, ikke? Og vi har jo brugt en halv time på at få dem op nu. Nej, ikke en halv time. Så jeg skal overdrive i filmen 4 minutter. Ja, han har kun optaget 4 minutter. Ja, jeg tog lige der ligger om det. Ja, mand. Matt taber nøgler. Sådan taber man nøgler. Vi kan ikke jo sådan taber man nøgler. Nå, jeg er bare sådan en bil. Sørg for lidt underholdning. Og lidt film. Det her, det er for benliggende. For turen. Nej. Du tager med turen.
Sådan får man nøgler op af. Sådan tager man nøgler. Så er der bare sådan en film med masser, der bare synger hans nøgler. Så skal du altså lige optage det hele igen. Nej, vi kan sgu ikke gøre sådan noget igen, bare for sjov. Jo. Nej, lad være ud. Lad være